Pedro, hvad er du blevet overrasket over din forfremmelse? Jamen, goddag, så Jensen. Det er jeg sgu godt nok lidt. Altså, det er pænt af dem, men... Nu skal du ikke være så beskeden. Du har gjort det godt stykke arbejde. Jo, men det kunne jeg ikke gøre uden Jose og Jesus og Mario. Hvad mener du? De andre laver ikke en værdig ting, altså. Og Josef, han sløser os i kontrollen her forleden. Jo, men det er fordi, at du har skældt ham ud foran alle sammen og sådan noget, og du ved, at Jesus og Josef er fætre, og Mario det er deres svigerdatter. Altså, min søn kan jo ikke komme hjem til Josef længere, hvis jeg bliver forfremmet. Vil du opgive forfremmelsen på grund af det? Du er den bedste ejner, altså, og de skal jo heller ikke bestemme over dit liv. Er du skør? Er du skør, eller? Josef og Jesus har været der siden 1990. Det er deres tur. Jamen, altså, jeg forstår ikke noget af det her. Mon Hans får Pedro forfremmelse med i næste uge.